verden, så må hun på sin helt egen måde elske sin mand. Hun må elske ham. Ja, kun ham. Af hele sit hjerte. Ja, så ved du hele. Jeg giver hans vej rigtig oplæsning og går videre derfra. Herr Gaber. Herr Gaber, er udtrykket klar nok? Ja, her. Må I stige? Ikke engang på Gud. Ikke på himlen. Ikke på én eneste ting i hele den her verden. Til at skå i sneen efter en storm. Det blæser så koldt, men der varm i din farm. Det sanser. Mens du ligger der og venter på en stol. Hansen! Hansen, har du det godt? Det er i maven igen, far, men det skal nok gå. Er du sikker? Ja, ja. Okay. Hvad er klokken? Det må være lige ved at være 4. Jeg troede, det var mere. Jeg tog en pause og lå længe imod, så lå hun og bare drømme. Hvad skal vi sige til denne kirke?